På internettet kan man gå ind på noget, der hedder chat-rouletten, og der kan man chatte med mennesker fra hele verden, og som navnet antyder, ja, så er det helt tilfældigt, hvem man kommer til at chatte med. Prøv lige at se her, hvad der skete for en sød pige, der hedder Diana, for det var forrige lørdag. Prøv at se her. Here's a song for you, Diana. Now the day is almost gone. I was close to logging on, but then something caught my eye. There's one thing I need to tell you. Come home, Diana. I wrote I love you chili 'cause I know your heart is spicy. Diana, I love you so. He really, really loves you. Really, really loves you. We know that he really, really loves you. Really, really loves you. We know that he really, really loves you. Really, really loves you. Loves you so. Will you marry me? Ja, Mads, det var dig, der spurgte Diana, om hun ville gifte sig med dig. Ja. Hvad svarede hun egentlig? Jamen, hun, i slutningen af klippet kan man høre, hun sådan forsigtigt, eller ikke, hun siger det ikke forsigtigt, men hun råber ja, men kameraet, eller hvad kan man sige, mikrofonen, den opfanger det ikke helt. Nej, okay. Så, men du mener, hun sagde ja? Hun sagde helt sikkert ja, og strakte jo hånden frem og det hele, så... Det her, det var altså forrige lørdag, at det her blev lavet, og så har det så været på nettet i 2 dage. Ja. Har du hørt fra hende siden? Nej, vi har ikke lige sådan umiddelbart lige haft kontakten her på det seneste, men man kan sige, at vores historie har meget handlet om at holde den inden for det, man ser i selve videoen, så man kan sige... Ja, nu siger du en historie. Ja. Fordi det er jo ikke helt rigtigt, det der frieri. Det er jo fodboldfiduser, og det er dine venner Rune og Jeppe, som har fået den her idé til at lave et falsk frieri, er det ikke det, på nettet? Jo. Eller hvad var ideen med det, Rune? Jamen, ideen var jo egentlig at se, om vi kunne gøre noget viralt. Noget, som folk har lyst til at sprede. Lave en video, vi har lyst til at sprede. Og jeg havde skrevet et speciale om det i medievidenskab i Aarhus. Og efter jeg skrev det, bestemte mig for, at jeg ikke rigtig påstå, at man kan lave noget viralt. Noget, som folk har lyst til at dele, uden rent faktisk at lave det. Og en viral kampagne er noget, der bliver spredt. Jamen, det er noget, som der giver nettet. folk en oplevelse, noget, der giver folk lyst til at dele det videre. Så man skal have en positiv oplevelse, og så skal man have en fornemmelse af, at det her det vil jeg dele med andre. Og det er jo selvfølgelig svært at definere lige præcis, hvad der gør det. Men det er så det, jeg mener, vi har fundet nogle regler til. Altså på 2 dage, cirka ikke? 2 døgn har den været på nettet, og 1 million mennesker har set det her klip. Det er jo fuldstændig vildt. Havde I regnet med det, Jeppe? Nej, overhovedet ikke. Vi havde faktisk sat os nogle mål inden, som hed 10.000 views på 14 dage og 100.000 på 2 måneder, så man kan sige, det er en kæmpe fiasko. Det kunne ikke gå værre. De nåede ikke jeres mål. Men noget af det, jeg er imponeret over, noget af det, vi har jo grinet af den her video, og det er noget af det, jeg synes er helt vildt, det er jo, at du skriver, hvad hedder du, skriver du så? Hun hedder Diana. Så inden for de næste par minutter, så dukker der jo simpelthen en tegning af jer op sammen, og der står Diana på bordkortet osv. Altså, hvordan gjorde I det? Det var indviklet, men vi havde masser af gode venner med til at hjælpe. Der er blandt Thomas, der var på hook under mig, der filmer, og gik i gang med at tegne med det samme. Hun hedder Diana. Han skrev først bordkortet, der blev rakt bagover, og jamen, så du kan forestille dig, at det var meget indviklet, og det faldt heldigvis i hak. Ja. Så det tog noget tid at planlægge. Ja. Altså, så uden for kameraet, der sker en hel masse. Der sker alt muligt andet. Det gør der. Hvor er du henne? Jamen, for eksempel kommer der en hest ind fra den ene side på et tidspunkt, og nogle blomster og en guitar, der forsvinder ud af billedet. Og der står jeg og tager lidt imod, og sådan hands ved siden af, og med til at guide folk rundt, når de skal bevæge sig. Ja. Så og Rune tosser rundt og filmer. Så, Hvor lang tid tog det at planlægge det her? 2,5 måneder. Fra jeg kom til Jeppe med ideen, til vi gik i gang med at skrive sangen, til vi planlagde, der tog 2,5 måneder. Ja, og der er du så, som vi lige ser om, der ligger du så på knæ, jo ikke? Og præsten er fuldstændig klar. Præsten, der rent faktisk også er ham, der lavede tegningen. Så har han 2 roller. Han er kort mellem benene på. Og så frier, og hun rækker hånden frem der, ikke? Hun vil gerne. Hun vil da gerne, men... Ja. Skal I giftes? For mig, ja. Det skal vi ikke. Jeg har en kone og et lille barn derhjemme, som jeg er lykkelig sammen med, så det er absolut ikke planen. Min plan med det var at hjælpe de her 2 gutter med at få prøvet nogle ting af, og få bevist over for sig selv og andre, at de kan. Altså, hvis nu det her var i virkeligheden rigtigt, og ikke bare var noget, de havde snydt med, kunne det fungere i virkeligheden, tror jeg, som et rigtigt frieri?
Hun siger ja. Hun ved ikke. Hun ved ikke noget af det. Hun ved intet. Nej. Vi har mødt hende sekundet inden, og der er ikke andet, end vi har skrevet de der ting dernede. Hun ved intet, udover at hun bliver friet til. Nej, er hun ked af, at det så ikke bare... Det er ikke aktuelt. Det må vi spørge hende om, når vi engang får fat i hende. Mads har scoret en dame på 20 sekunder. Sådan, stadig. På internettet. Man skal bare have nogle venner med en guitar og en præst og en hest, ikke? Og en kage og et, ja. Nu skal vi til at sige farvel. Så nemme er kvinder. Tak fordi Tak fordi I kiggede med. Vi ses igen i næste uge, hvor vi er klar med Rasmus. Ja, jeg skal hjem under dynen. Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air, every sight and every sound.